Hej, det er Mik fra Luxafor. Jeg vil vise dig en demonstration på en Luxafor Bluetooth Pro om hvorledes du kan oprette genveje på en iPhone på din hjemmeskærm, således at du kan styre din Luxafor Bluetooth ved hjælp af disse genveje. Jeg vil oprette 3 genveje, en for ledig, en for optaget og en for offline. Vi har en Bluetooth Pro stående her. Den er ikke forbundet til nogen computer. Vi starter så optagelsen af der. Jeg går ind i programmet genveje. Jeg vælger plus for at oprette en ny genvej, og så går jeg ned og søger Luxafor. Den var der. Jeg får muligheden for at sætte solid color. Jeg bruger den, og jeg vælger, at den skal være grøn. Og så går vi op foran her og vælger et symbol. For det første skal den være grøn, det er fordi det vil lave en forledig. Og vi vælger et symbol, lys. Det var der. OK. Og så skal vi lige have døbt den om til at hedde ledig. Det var der. Udført. OK. Så har vi lavet en genvej, der hedder ledig. Vi laver en mere. Nu har vi den hernede, solid color. Lad os sætte solid color. Vi vælger rød. Vi skal op og have fundet et symbol. Der, vi vælger, at den skal være rød, og så skal vi søge lys igen. Der. OK. Og vi skal have fundet et nyt navn. Det vil vi optaget. Der. Udført. OK. Nu har vi 2 genveje. En gang mere. Sådan color. Der. Off. Vælg symbol. Der vælger vi så grå. Og symbol. Lys for at finde der. OK. En gang mere deroppe. Omdøb. Vi kalder den offline. Der. Udført. OK. Vi har nu lavet alle 3 genveje. Nu ser det så, at vi skal ud på skrivebordet. Eller på hjemmeskærmen. Man klikker på de 3 prikker. Trykker på de 3 prikker. Vælger for neden her information. Hvis man har et Apple Watch, så kan man slå den til. Så kan man også styre den fra sit Apple Watch. Føj til hjemmeskærm. Den foreslår, hvad det skal være. Vi har defineret det hele på forhånd. Tilføj. Bum. Der kom så et ikon på hjemmeskærm. Hvis jeg klikker på det nu, så går der lige nogle sekunder. Skærmen bliver rød. Det gjorde den også. Nu har telefonen fat i Luxafor Bluetooth Pro, selvfølgelig via Bluetooth, men ikke via programmet. Vi går ind i genvej igen, klikker OK, OK, og nu vil vi gerne have ledig information. Vi sætter den på vores watch, og føj til hjemmeskærm, tilføj. Der kom den også på. Hvis vi klikker der, så bliver den grøn, og hvis vi klikker på den røde, så bliver den rød. Klikker på genvej igen. OK, OK, og så vælger vi offline, information, vis på der, føj til hjemmeskærm, tilføj. OK. Vi har nu 3 genveje. Vi kan styre vores Bluetooth via disse genveje. Det er værd at bemærke, at der ikke starter noget program op. Nu lukker vi lige det hernede. Ingen Luxafor-programmet er ikke startet op. Det vil sige, at hvis du styrer din Bluetooth via disse genveje og forlader lokalet, eller tager hjem fra kontoret og kommer tilbage igen næste dag, så vil den forbinde automatisk til din Bluetooth. Hvis du starter programmet op, som jeg gør her, så kan du også se, at der står disconnect, den er forbundet. Hvis du lukker programmet ned, så vil den slukke din Bluetooth Pro, og der er ikke nogen forbindelse til den nu. For at skabe den forbindelse, hvor du har forbindelse direkte fra telefonen via Bluetooth over, så skal du klikke på en af de genveje. Og der går lige et stykke tid, for den skal lige aktiveret, det gør den så nu. Og nu er den forbundet, og så kan du sætte den på offline. Når du forlader om kontoret eller lokalet,
så vil den miste forbindelsen, når der ikke er nogen Bluetooth-forbindelse, men den vil skabe forbindelsen igen. Jeg håber, det her var gavnligt for dig. Fortsat god dag.